Godmorgen, Paul. Hvordan har du det i dag? Godt. Ikke så godt. Hvorfor? Har du ikke godt? Gerne tøj på. Jamen, du skal have nok at tage tøj på, for jeg har taget nogle hjælpemøder i dag, og du skal garde dig og så tage tøj selv på. Ja. Skal vi tage dit dyne op? Så kommer du op. Kan jeg hjælpe dig med, eller? Nå. Klarer du det selv? Ja. Okay. Nå, har du vasket dig? Jeg har vasket mamma. Okay. Skal du ikke vaske mere? Nej. Du skal se, hvad du skal have. Jeg vil gerne have det bukser. Den blå bukser. Jeg skal nok give dig så din dårlige blind skal have først på. Der her. Jeg holder dit ben. Så klarer du det. Det er godt på. Så skal du have sko på også. Skal du sidde og komme op lidt? Så, jeg skal bare komme der. Sådan. Så jeg har taget en forklædt pind med. Så skal du på sådan på. Og så hiver du din bukse. Og så skal vi på næste side. Så hiver du den også. Klarer du godt? Sådan. Skal jeg hjælpe dig med bælet lidt? Sådan. Ja. Du klarer fint. Så. Du klarer dig godt på. Så vil du sidde på sengekæden. Skal du have bluse på? Vil du have den bluse på? Ja. Du skal have først din dårlige arm. Du skal have den. Sådan. Så er på. Så klarer du det resten. Så det på. Tak. Det er for lidt. Er du glad for det? Ja.